Fra kulturkamp til kulturkrig er der ikke særlig langt. Og måske er det det, der er ved at ske med vores land. Christiania har været besat i over 2 år af en massiv politistyrke. Samtidig har regeringen og Slots- og Ejendomsstyrelsen presset en såkaldt normaliseringsplan ned over hovedet på beboerne. Jeg har været på Christiania i over 1,5 år og stukket mit kamera i stort set alt, hvad kan komme i nærheden af. Man skal passe på, hvad man siger på Christiania. Det er for eksempel forbudt at sige politi, og man risikerer at blive taget med og anklaget for at være en del af et vagtkorps. Derfor bruger man udtrykket ost om politiet. Der cirkulerer en CD på staden, som kaldes Osteskiven eller Ostesangen. Den indeholder sangen som Sebastians Jeg vil have ost eller Tøsedrengenes Så gik der tid med det. CD eller hele musikanlægget bliver ofte konfiskeret, eller folk får bøder for at spille denne musik. Jeg tror kraftedeme med politiet, de er frustrerede. De går og slår folk i maven, du. De slår lige folk i maven lige her før, du. Nu tager de garanteret en stakkel med, du, en alkoholiker eller et eller andet, der ikke har nogen penge alligevel. Hvad laver du de 2 horn? Søn? Hvorfor fisser du ikke ind på Christiania, i stedet for at stå herude? Spring rum, ligesom et barn der. Ja, det gør vi. Hej, hvorfor? Det er jo ikke til dig. Nu er det 1, 3, 13, 13, magasiner nu. Hvad så? Hvad går det ud på, det her? Det går ikke ud på noget, du. Hvorfor bliver du ved med at presse mig her foran mig? Jeg står på en kamera. Så vidt jeg ved, så er der en vis afstand, som jeg skal holde, og det vil da også sige, at du skal holde den, ikke? Eller hvordan? Ja. De regler kender jeg ikke. Det kender du ikke? Bander, du må gå væk. Gå væk herfra. Du skal ikke stå og filme. Gå væk herfra. Jo, jeg skal nok Nej, han vil ikke filmes. Ja, jo, jeg har lige snakket med ham. Nu. Jeg siger det kun én gang. Hvad? Har du noget mod, at jeg filmer? Hvad? Det er til din egen beskyttelse. Ja, det er okay. Du ved godt, hvad du har fået at vide, du ikke må. Jeg ikke må. Du ved det godt. Nej. Og sluk den der. Lad være med at tage fat i mit kamera. Hvad laver du? Lad være med. Jeg står herovre, så kan der umuligt signere dig. Du har ikke tid, nu skal du slukke. Det er han omtaler som morskabspatruljen. Ja. Et nedladende tonefald. Det vil jeg ikke sige. Jeg startede et humoristisk. Det er ikke dig, jeg taler med. Jeg startede et humoristisk tonefald. Hvad for en forum? Der var kun dig og mig. Det er jo meget ikke det, du ser. Nu tager de kameraer i dag på undersøgelse. Det. Nej, det kan jeg da ikke. Mit kamera blev beslaglagt. Filmer det der, så kan vi bruge det. Nej, det kan jeg ikke. Politiet er nogle af de mest trofaste gæster på Café Månefiskeren.
Alle besøg bliver registreret, og 1000. gang siden registreringen startede, blev fejret på behørig vis.